er et pragtfuldt tæppe. Blomster myldrer milevidt. Sådan skrev H.C. Andersen i august 1859, for da var hedelyngen kommet i blomst og dækkede heden så langt øjet rakte. Dengang dækkede hedelyngen faktisk et areal i Danmark, der var 5 gange større end i dag. Mest i Jylland og på Bornholm, men også her på Melby Overdrev ved Kattegatkysten, hvor Sjællands største lynghede stadigvæk fylder næsten 150 hektar. Melby Overdrev er en gammel klithede, der er opstået på de sandede strandvolde i den tidligere fjordmunding til, hvad der i dag er Danmarks største sø, Arresø. Og heden her er meget karakteristisk for, hvordan de danske klitheder har udviklet sig. Tilbage i middelalderen græssede får og kreaturer fra den nærliggende landsby Melby her på Overdrevet, for den friske lyngs topskud, smålyngen, toplyngen eller forlyngen, som man kaldte den, er fin både til afgræsning og som vinterfoder. Toplyng giver mælk med så tyk fløde, at en ske kan stå oprejst i den, sagde gamle folk i Jylland i 1800-tallet. 1 kilo blomstrende lyng har for malkekvæg lidt større foderværdi end 1 kilo halm, og derfor har man i perioder høstet store lyngarealer med le og malet den tørre lyng til fodermel. Selve lyngtørven her nedenunder er så fyldt med lange forvedede rødder, at den i århundreder har været et af de vigtigste brændsler. Ikke mindst i den fjerdedel af Jylland nord for Kongeåen, der indtil første halvdel af 1800-tallet var fuldstændig dækket af hedelyng. Man gravede lyngtørv i stort omfang, senest i 1930'erne og under 2. verdenskrig, og brugte det til at fyre op med i bageovnen, under vaskekedlen, i den gamle bilæggerovn og i den åbne skorsten. Nu vokser hedelyng især her, hvor jordbunden er mager og sandet, og det øger risikoen for sandfyning, når jordbunden blotlægges. Og det var lige præcis, hvad der skete her på Melby Overdrev i 1500-tallet, hvor en mægtig sandflugt endte med at dække 3.200 hektar, 32 kvadratkilometer. Størstedelen af sandflugtsområdet er i dag dækket af Tisvilde Hegn, Danmarks første klitplantage. Men 150 hektar er altså blevet fritholdt for træer de sidste 200 år, først som øvelsesareal for militæret, og i dag ved lokalbefolkningens hjælp som rekreativt område. Fremspirende træer trækkes op, og nogle steder afbrændes store arealer for på længere sigt at holde buskadset nede. Blomstrer lyngen højt i top, får vi vinter i galop, sagde man ved Randers midt i 1800-tallet. Og i Sønderjylland var man endnu mere præcis med lyngens vintervarsler. Blomstrer lyngen til Sankt Pals, skal man gå i sne til Hals. Og Sankt Pals, det er Sebaldus dag, og det er jo lige nu. Så det kan da godt være, at vi står foran en rigtig isvinter. Også Danmarks digtere har hentet masser af inspiration fra lynghederne i naturromantiske perioder. En litteraturforsker har engang optalt, at på bare 10 år i begyndelsen af 1900-tallet, der var der 185 danske digtere, som nævnte lyngen i deres poesi. Den jyske lynghede er gennem 1800- og 1900-tallet
blevet opdyrket for 9/10 vedkommende. Men de tilbageværende hedearealer i Danmark er i dag beskyttet under naturbeskyttelseslovens såkaldte paragraf 3-arealer, der ikke må ændres eller tilplantes. En af grundene til det er det myldrende dyre- og planteliv, der har fundet sig til rette i Lyngheden, både i de tørre dele af heden og i hedens vådområder. Alene her på Melby Overdrev kan man finde over 200 arter blomster og karsporeplanter. Der er andre lyngarter som den lidt tidligt blomstrende klokkelyng og melbærris, det eneste findested øst for Storebælt. Der er kobjælder, som blomstrer i tusindvis helt fra det tidligste forår. Og ude i de magreste hedemoser, der kan man rundt omkring finde soldugplanter, som står parat til at fange og fordøje insekter og smådyr med sine røde, kirtelhårede blade. Og så er der flere tusind arter, svampe og insekter, som holder til herude i klitheden. Nogle af de mærkværdigste svampe er nok stilkbovisterne og den kødfarvede stjernebolk. Og ned under lyngbuskene, der graver det lille insekt myreløven små tragte i sanden for at fange andre kravlende insekter. Nede i bunden af tragtene sidder myreløven parat og æder alle de smådyr, der skrider ned. Så når poeterne i gamle dage talte om lyngens ensomme, trøstesløse sørgmodighed, ja, så havde de vist bare ikke blik for det liv, som faktisk er herude.